Jeg synes, fodbold det er det bedste sport. Det er det sjoveste. At løbe efter en bold, det giver glæde. Score mål. Jeg har altid spillet fodbold, så jeg kan huske det, fordi vi havde baghave i Afghanistan faktisk. Der var der lukket ind, og vi havde en bold og mur, så skal der jo ikke så meget til. Jeg har ikke sådan mødt nogen, hvis vi har spillet i fodbold eller noget som helst. Det har altid været i skjul. Men jeg tror, det har været mærkeligt for mange, hvis piger ramte rundt med bold nu. Eller også dengang, hvis folk havde set os sammen, spiller de fodbold. Er det piger? Det tror jeg ikke, det passer godt sammen. Inden for fodbold har jeg sgu mange ambitioner. På det sidste der har jeg sådan dårligt mange skader, så det er svært at udføre mine ambitioner. Men når nu jeg bliver sådan helt skadesfri, så tror jeg, at jeg skal også være en af de bedste. Uden for banen, der har jeg også ambitioner. Jeg synes, det er fedt, at man når langt i fodbold. Det er fedt, men for mig er der også andre ting over fodbold. Jeg læser medicin. Jeg skal op til eksamen den 26. maj, og jeg har en læseplan, jeg skal læse hver dag, og læse det i går, jeg er allerede bagud, så jeg laver lektier. Jeg ved godt, det lyder nørdet, men det skal også laves.